alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi prøve at smage nogle Tuborg Squash is. Og vi har sindssygt glædet os til at smage dem. Ja. Få smilet frem. De har faktisk været svært at finde. Ja. Utroligt. Vi har faktisk været i Føtex, vi har været i Superbrugsen, og så den her gang der fandt vi dem i Netto. Og vi vil sammenligne med... Tuborg Squash, drik. Ja. Og den har været der i lang tid, den er ikke ny. Den er ikke så ny. Nå, den kender vi, og det er faktisk min yndlingsappelsin. Det er det ikke for min. Jo, det er det også for min. Ja, den er mega god. Og det er der er mange is. Ja. Kan du spise så mange for? Ved ikke. Oh, you have to. Jeg har faktisk ikke puttet 4 i. Okay. Yes. Og vi glæder os til at smage den. Der står appelsin, lemon, overtræk. Appelsin, limonadeis og overtræk med appelsinsmag. Jeg synes, det smager mere chokolade, faktisk. Ej, prøv lige at se hvor sejt. Det er godt is. Skal vi skåle? Ja. Skål. 3, 2, 1, nu! Det er faktisk bedre, når jeg lige har lagt det ude i 2 minutter. Så normalt er det meget hårdere, når man spiser det ude. Ja. Det er godt. Synes du ikke, det smager lidt af chokolade? Er der ikke sådan lidt? Nej. Det smager mere af sådan noget hvid chokolade. Ja, hvid chokolade, ja. Den... Jeg er ikke helt oppe at køre over den her. Nej, det er det første gang, du smager den. Ja. Jeg har faktisk aldrig smagt den her. Prøv at smage ned i bunden. Det er jo kun isen. Men synes du, den smager meget af det her? Jeg kan ikke lide det her. Jeg synes, at det er det hvad der Tuborg. De skulle ikke lave det her. Det har hvide. Det er jo så ikke så lækkert. Nej. Man kan lide. Men Jeg synes, at det gode, det er faktisk det overtræk. jeg synes... hvad giver du? Det er som is. Højt. Jeg synes, den er enormt god. Jeg tror, jeg giver den 6 ud af 10. Nå, det er også okay. Jeg giver den 8. Giver du så meget? Ja. Men det er også fordi, jeg er ikke så meget til sådan noget flødeis. Det er heller ikke, det her det er heller ikke solvandsis, men det er sådan lidt. Så det er en samlet score på 15. 14. 14. Ja. Men Det er meget godt. hvad synes du, den smager af? Jeg synes faktisk, hvis du Er det her? smager det der i bunden, så synes jeg, den smager 1 til 1 af det her. Prøv at smage kun bunden. Okay, lad os lige prøve at smage den her. Skal vi lige sammenligne? 3, 2, 1. Åh. Ej. Så det er orange. Værsgo. Vi skåler. 3, 2, 1, nu. Altså, det er meget. Man skulle næsten tro, at de har frosset den her ned. De er næsten, den her er surere end den her er sødere. Den er surere? Ja, og den her er lidt sur. Tuborg Squash isen, den er sur. Den har mere syrlighed. Ja. Der er mere smag over den her, men ikke så meget smag over den her. Og jeg synes, den smager faktisk mere, når den er iskold. Selvom det lyder dumt. Er det ikke rigtigt? Hvis man får sådan meget kold egentlig. Men det kan også være, hvis man er meget tørstig eller sådan noget. Jeg tror godt, den her kunne gå i en bytur. Men der er lidt sådan, må man godt det, eller hvad? Sidde og spise skud? Jeg tror ikke, det er det skal du ikke sige. Nej. Ikke Men altså, jeg kan bedst lide cola. hvad? Jeg kan bedst lide cola. Det har du sagt i en anden video. Yes, eller citronvand på Harbo, for eksempel. Ej, Men hvad vil du give den her så? Jeg vil give den her 8 ud af 10. Gør jeg op. Så er det en samlet score på 16. Jeg giver dem begge 8. Så er det en samlet score på 16 lige her. Ja. Men jeg er ikke helt vild med den her. Men du må gerne få dem her med hjem. Det kan vi ikke ryge. Vi fører op der. Jeg gør vi egentlig. Vi giver en gammel dame en is. Hvorfor? For jeg kan ikke spise 3 is mere. Og til en gammel dame, der gør hende. Hvis I kunne godt lide den her video, så husk at like den her video. Og subscribe. Vi ses næste torsdag kl. 15. Ja. Vi ses. Hej.